og velkommen til GeoKids fra Rørvig Friskole. Jeg hedder Albert. Jeg går på Rørvig Friskole. Jeg har lavet et GeoKids-maske. Menneskene var bange for uhyre og var glade for... Fedt sådan en stor sten her. Nej. Hey, det skal ikke være med den her. Kom så, Jørgen. Vi skal have tegne nu. Hvor skal vi tegne der, eller? De sagde, at man må tegne. Jeg skal bare tegne det, man så.